også navnet på den største ø i denne region, stor 2.232 kvadratmeter, samlet befolkning 4.225.000.2014, hovedstad. Den bazar Bali har en fantastisk mangfoldighed af turistattraktioner. Ikke underligt, at denne smukke ø er i stand til at tiltrække mange turister fra hele verden hvert år. Næsten alle internationale medier relateret til verdens turisme placerer Bali på toppen af de mest ønskelige tropiske turistdestinationer. Bali er berømt for sine traditioner og kultur. Mange turister kommer for at besøge forskellige templer og se på danser, der har deres egne karakteristika og unikke, som et tropisk turistparadis komplet med bjerge, dale, landbrugsjord, strande. Endnu til et smukt panorama i bunden af havet, tilbyder Bali også mange andre ting, som ikke er mindre interessante, tempelbygninger, skikke og vaner hos balinesere, der er meget tykke med kultur. Gør Bali altid i live for national turisme. Bali Island, eller ofte kaldet øen for guderne, er en ø, der er berømt indtil verdens ende. Bali er meget berømt for sin naturlige skønhed, øen Bali, som er en del af de mindre Sundaøer, har sin hovedstad i Denpasar og er geografisk beliggende 8 grader syd og 115 grader øst. Denne region har også et klima, der er som resten af Indonesien. Geografisk er provinsen Bali afgrænset af provinserne Østjava og Bali-strædet mod vest, Balihavet mod nord, det indiske ocean mod syd og Lombok-strædet mod øst, turistattraktioner. Der ofte besøges andre end selve byen Denpasar, nemlig Ubud som et kunstcenter beliggende i Janiar Regency, som er et plateau på denne ø, mens Kuta, Sanur, Seminyak og Nusa Dua er nogle steder. Der bliver turistdestinationer, både strandturisme og bare et sted for turister at hvile. Etniske grupper på øen Bali er opdelt i to, nemlig Bali-Agastammen, der er hjemmehørende i Bali. Hvoraf de fleste bor i Trunnion-området, derefter Moyopahit Bali-stammen, som er en balinesisk hinduistisk eller balinesisk efterkommer fra Moyopahit-kongeriget. Balinesisk kultur kan siges at være stadig karakteristisk eller original, fordi folket besidder deres forfædre kultur og ikke er blevet påvirket af andre kulturer, kulturelle elementer end. Religion, det meste af den balinesiske befolkning, klæber til hinduismen.